Jeg synes, der skal være en god balance mellem interesse og jobmuligheder. For man skal både have interesse for det, man gør, men der skal selvfølgelig også være et job til en i fremtiden. Jeg synes primært, at unge skal vælge uddannelse efter interesse, da det aldrig må blive en samfundsnorm at vælge en uddannelse blot på baggrund af jobmuligheder. Så jeg synes helt klart, at interessen i uddannelse og i senere jobs er vigtigere end sådan noget med ledighedsstatistikker og startlønninger. Det synes jeg, fordi at det er vigtigt, at vi har den mulighed at vælge efter interesse. Men også fordi jeg tror, at det kan modarbejde nogle af de ting, vi ser på arbejdsmarkedet nu, som er en stigende tendens til depressioner og stress. Og hvis vi faktisk får lov at beskæftige os med noget, vi brænder for og gerne vil, så modarbejder vi nogle af de her ting. Jeg synes, at man skal vælge sin uddannelse efter interesse. Man skal kunne se sig selv i det. Man skal kunne stå op hver dag og så glæde sig til at lave det. Jeg synes helt klart, at skolernes ansvar det er at få dig udlært så godt som muligt og kan vide så godt som muligt fagligt. Som person, der skal du nok selv udvikle dig blandt venner. Jeg synes, det skal være 50-50 mellem faglighed og social udvikling. For både når man lærer noget faglighed, så skal man også udvikle sig som person i skolen. Jeg mener, at uddannelsesinstitutionerne har forskellige ansvar, alt efter om vi har med en ungdomsuddannelse at gøre, eller om vi har med en lang videregående uddannelse at gøre. Kigger vi mod ungdomsuddannelserne, mener jeg, at de skal være gennemsyret af et fokus på personlig udvikling. En personlig udvikling, som uddannelsesinstitutionen skal have fokus på. Derimod mener jeg, at de lange videregående uddannelser skal have fokus på faglighed og på den faglige dannelse. Jeg synes, uddannelsesstederne skal fokusere på at udvikle min faglighed og sørge for at give plads til, at eleverne selv kan udvikle deres sociale færdigheder.